Hej alle sammen, og dejligt, at I er her. Velkommen til vores lille podcast. Jeg er meget glad for, at du lytter i dag, Jeg hedder Mikkel. og jeg hedder Sofie. I dag taler vi om rutiner, som kan hjælpe dig med at udvikle dig. Det handler om små ting i hverdagen, som giver dig støtte. Lige nu føler mange sig usikre eller trætte. Dagen er ofte fuld, hovedet også. Her kan rutiner hjælpe. De giver struktur og ro. Og de kan give dig følelsen, jeg klarer det trin for trin. Mange af vores lyttere lærer dansk og spørger om, hvordan de kan holde fast. En enkelt rutine kan også hjælpe meget, når man lærer sprog. For eksempel at lytte et par minutter hver dag. Eller gentage et lille ord hver morgen. Vi taler i dag bevidst, langsomt og tydeligt. Så kan du lytte roligt og samtidig lære dansk. Sofie, hvorfor er rutiner vigtige for dig? Fordi de giver mig tryghed, også når alt ikke er perfekt. Det kender jeg. Før havde jeg næsten ingen faste vaner. Mine hverdage var ofte stresset og urolig. Så begyndte jeg at opbygge små rutiner. Ikke noget stort, kun små skridt. For eksempel, Hver morgen drikker jeg et glas vand og trækker vejret dybt. det lyder enkelt, men det virker. Ja, det hjælper mig med at starte dagen roligt. Hos mig er det om aftenen. Jeg lægger mobilen væk og læser nogle sider. Det er en fin afslutning på dagen. Ja, min krop forstår så, nu må jeg falde til ro. Det viser, hvor vigtige små rutiner kan være. De gør os ikke perfekte, men de hjælper os frem. Og det bedste er, alle kan starte i dag. Uden penge, uden pres. Vi vil gerne opmuntre dig til at finde dine egne rutiner. Noget, der passer til dit liv, Måske er det en rolig morgen. eller et bevidst øjeblik om aftenen. Skriv gerne til os, hvad der gør dig godt. Vi læser jeres beskeder med glæde. Nu vil vi sammen se på starten af dagen. Der begynder ofte allerede, hvordan vi har det. Så lad os se, hvordan små rutiner kan hjælpe om morgenen. Mikkel, hvordan begynder du din dag i dag? Helt anderledes end før, og det taler vi om nu. Nu taler vi om morgenen. Morgenstunden afgør ofte, hvordan hele dagen føles. Mange springer ud af sengen og skal afsted med det samme. Alt er hurtigt, larmende og stressende. Ja, det kender jeg godt. Før var min morgen lige sådan. Jeg stod op, tog straks mobilen og følte mig træt, før dagen egentlig startede. En dag indså jeg, at det ikke er godt for mig, og jeg ville ændre noget. Hvad gjorde du anderledes? Jeg startede meget småt. Mens jeg stadig lå i sengen, holder jeg en kort pause. Jeg åbner langsomt øjnene og tæller til 5. Det hjælper mig med at vågne uden stress. Derefter sætter jeg mig roligt på sengekanten. Telefonen bliver liggende mindst 15 minutter. Det synes jeg er stærkt, især i dag. Jeg gør noget lignende med vejrtrækning. Jeg trækker vejret dybt ind, tænker 1, puster ud, tænker 2 og tæller til 10. Det tager kun 1 minut, men min krop bliver roligere. Det kan vores lyttere let prøve. Man behøver ingenting, kun opmærksomhed. Bagefter drikker jeg varmt vand med citron og skriver 3 korte sætninger. Ingen store tanker, kun små ting som jeg glæder mig til kaffe. Det er som en lille taknemmelighedsliste. Jeg har mit vinduesøjeblik. Jeg åbner vinduet, trækker frisk luft ind og kigger op på himlen. Uanset om der er sol eller skyer. Det øjeblik giver mig følelsen af, at dagen er åben. Det lyder meget roligt. Jeg tror, sådanne små ritualer giver tryghed. Min morfar havde også faste morgenritualer. Hver morgen lavede han morgenmad på samme måde. Det var enkelt, men det gav ham ro. Præcis det er pointen. Rutiner behøver ikke være store. Om morgenen vælger jeg kun 2 ting. Åbne vinduet og drikke vand. Ikke mere. Når jeg har klaret det, så føles morgenen allerede god. Måske glemmer vi ofte at se de små succeser. Vi gør noget rigtigt, men går straks videre.
Vi kunne lige sige, godt klaret. Præcis. Kære lyttere, prøv det i morgen. Ros jer selv, også for små ting. Det gør en forskel. Skriv gerne til os, om det har ændret jeres morgen. Til sidst en ting mere. Morgenmad. Jeg spiser oftest noget enkelt og kigger ikke på mobilen imens. Jeg er bare til stede. Hos mig er det lignende. Det er vigtigt for mig, at morgenen forbliver rolig. Færre opgaver, mindre pres. Og netop det vil vi give videre i dag. Vågn langsomt, hold små ritualer, og vær venlig mod dig selv. Det er muligt. Alle kan starte i morgen. Absolut. Mange mennesker har enkle rutiner, som hjælper dem i hverdagen. I samtaler med venner og kolleger hører jeg ofte lignende ting, selvom rutinerne er meget forskellige. Ja, for eksempel min nabo Line. Hun holder pause hver dag 3 og laver te. Den tid er kun til hende. Ingen må forstyrre, og netop det giver hende ro. Min kollega Jens fortæller tit, hvor vigtig hans faste frokostpause er. Han siger, uden pausen føles dagen meget lang. Med pausen kommer ny energi. Sådanne små grænser er vigtige. Mange mærker dog ikke, at de tager for meget på sig og giver hurtigt op. En ven ville løbe hver dag. Han startede med meget lange ture og var udmattet efter kort tid. Senere ændrede han planen og løb kun 5 minutter. Det var nok til at holde fast. Min tante har en smuk sætning til det. Hun siger, at leve enkelt er at mærke tiden. Hun mener, at det ikke handler om tempo, men om opmærksomhed. Det billede kan jeg lide. Min bedstemor syede hver aften et par rækker på et tæppe. Hun vidste, det ville tage lang tid, men gentagelsen gjorde hende rolig. Mange kender sådanne mennesker. Måske en mormor, der bager kage hver søndag, eller en nabo, der går den samme tur hver aften. En træner sagde engang til mig, bevægelsen, du kan lide, holder dig i form. Det viser, at glæde er en vigtig del af rutiner. En ven af mig siger altid ved måltider, når du spiser, så spis kun. Ingen mobil, ingen forstyrrelser. Så bliver øjeblikket klart. Måske opstår ro, når vi giver én ting fuld opmærksomhed. Ja, for mange ting på én gang gør os ofte urolige. Og netop der mister vi også vores rutiner. At gøre mindre af gangen og gentage oftere hjælper mange. Det passer godt til det, vi deler her. Rutiner virker, når de er simple og passer til livet. Vi kommer nu til de små ændringer, som gør meget. Ja, nogle gange rækker et bitte skridt, og dagen føles ny. Jeg begynder med en historie fra mit køkken. Det lyder lækkert, fortæl. Tidligere lavede jeg kaffe, stillede koppen på bordet og drak den samtidig med andet. En dag tog jeg koppen i begge hænder, stod stille et øjeblik og mærkede den første slurk. Det tog måske 20 sekunder, men hele morgenen blev roligere. Spændende. Du ændrede kun tempoet, ikke handlingen. Præcis. Rutinen blev, men kvaliteten steg. Jeg oplevede noget lignende på min vej til arbejde. Fortæl, hvordan så turen ud før. Jeg løb til toget, hørte høj musik, kiggede på mobilen. Så læste jeg en sætning. Gå langsomt, når du har travlt. Lyder paradoksalt, ikke? Helt, men jeg prøvede det. Jeg gik en blok før, lagde mobilen væk og lyttede kun til byens lyde. På stationen var jeg ikke senere, men meget mere rolig. Det viser, at tidsfornemmelse og virkelig tid ofte er forskellig. Ja, indre ur versus omverden. Vores lyttere spørger måske, hvordan man finder sådan en ændring. Godt spørgsmål. Jeg foreslår. Se på et stresset øjeblik og drej en lille skrue. For eksempel skrue ned for lyd, sænke farten eller løfte blikket. Præcis. Sig, havde du også rutiner, du slap? Ja. Jeg skrev før hver uge strenge to-do-lister, der hang på køleskabet fyldt med felter.
Lyder organiseret, men tungt. Til sidst mærkede jeg, at listen skældte mig ud, ikke motiveret. Så slettede jeg den. Nu vælger jeg 3 opgaver aftenen før, ikke flere. Og så, hvordan føler du dig? Lettere og alligevel produktiv, fordi 3 klare punkter er mulige. Jeg synes, at fravælge også er en form for ændring. Helt sikkert. Har du fjernet noget? Ja, jeg så serier sent om aftenen. Nu sætter jeg en alarm klokken 10. Hjælper det? Meget. Når alarmen ringer, så spørger jeg mig selv. Vil jeg være træt i morgen? Ofte trykker jeg stop og går i seng. En indre dialog klogt. Tak. Nogle gange ser jeg videre, men bevidst, ikke automatisk. Bevidst er nøgleordet. Ja. Lille ændring. En alarm i stedet for selvbebrejdelse. Det kan jeg lide. Det minder om sømanden med 3 linjer. Rigtigt. Vi bygger bløde grænser, ikke hårdt mur. Vores lyttere kan nu tænke, hvad kan jeg gøre 2% bedre i dag? Godt spørgsmål. Måske et glas vand mere, et dybt åndedrag, før du sender en mail. Eller 5 minutter tidligere fyraften for langsomt at tage jakken på. Små ritualer skaber rum mellem opgaver. Mikkel, mærker du, hvordan vi smiler, når vi taler om det? Ja, fordi ændringerne er mulige og giver håb. Det motiverer os selv til at leve mere bevidst. Måske mærker lytterne det også selv gennem hovedtelefoner. Jeg håber det. Hvis I prøver en mini-ændring, del den gerne. Vi samler idéer og giver dem videre i en senere episode. Før vi når til aftenen, har du endnu et eksempel. Ja, en sidste lille historie. Jeg satte min tandbørste et nyt sted længere til højre. Hvorfor? Bare for at vågne. Hånden måtte finde en ny vej. Det mindede mig om, at hver dag er ny. Selv på badeværelset kan nysgerrighed opstå. Netop. Forandring skal ikke være stor, bare mærkes. Dermed lukker vi kapitlet om små ændringer. Jeg er spændt på, hvilke eksempler vores lyttere finder. Nu går vi videre til aftenen, Mikkel. Aftenen afgør ofte, hvor godt vi sover. Det er rigtigt. Hvordan ser din normale aften ud? Omkring klokken 9 dæmper jeg lyset og tænder stille musik. Hvilken musik hører du så? Oftest rolig jazz eller instrumental uden ord. Jeg tænder tit en lille lampe og læser 10 sider. Læsning flytter hovedet væk fra skærmen. Præcis. Bagefter skriver jeg 2 korte tanker i en notesbog. Hvad skriver du ned? Noget smukt fra dagen og en ting, jeg slipper i morgen. Det lyder befriende. Ja, sengen føles lettere bagefter. Jeg laver en lille strækning for ryg og nakke. Hvor længe strækker du dig? Kun 3 minutter, men de redder min søvn. Mange tror, en aftenrutine skal være lang. Nej, kort og venlig er ofte nok. Min veninde Eva laver en kop urtete hver aften. Jeg kender en, som bare åbner vinduet og leder efter månen. Det synes jeg er poetisk. Hvilken vane har du droppet om aftenen? Før tjekkede jeg e-mails i sengen. Nu bliver mobilen udenfor. Stort skridt. Ja, den første uge var svær. Nu er det normalt. Hjernen elsker gentagelse. Det hjælper. Hvad gør du, hvis du alligevel er lysvågen? Jeg står kort op, drikker vand og læser en digtsamling. Kan du lide at læse digtet højt, eller bare tænke det stille? Jeg hvisker oftest. Det beroliger stemme og sind. Jeg nynner nogle gange en godnatsang fra min barndom. Hvilken melodi? En gammel folkevise, meget langsom og uden mange ord. Det passer godt til vores tema enkelhed. Så ingen mobil. Præcis. Lyset er varmt, skærmen er slukket. Vores lyttere kan vælge meget her. Te, bog, måne, stræk. Vigtigt er, at mønstret føles behageligt, ikke som et nyt krav. Præcis. Og man må ændre det, når det ikke passer længere. Måske spørger vi lytterne, hvilken aftenvane de elsker.
Skriv til os, vi samler igen idéer. Jeg tror, vi har nævnt mange rolige eksempler. Ja, nok inspiration til i aften. Så kan vi langsomt gå til sammenfatningen. En blid sang eller trykte ord, alle finder deres egen aftenafslutning. Så Sofie, vi har delt mange rolige idéer i dag. Ja, Mikkel. Og hver idé føltes venlig og let. Jeg glæder mig over, at enkle skridt ofte virker mest. Helt præcist nogle gange rækker et bevidst åndedrag. Det er en god sætning til at runde af. Jeg synes, det var en meget fin sætning. Skal jeg kort opsummere? Vi talte om rolig opvågnen, at drikke vand og åbne vinduet. Vi beskrev korte pauser i sengen og bevidst åndedræt. Vi fortalte, hvordan kaffe og stearinlys gør starten smukkere. Derefter kom stemmer fra venner, kolleger og familie. De viste alle, at rutine kan være enkel og stærk. Vi hørte om sømanden med 3 daglige linjer. Vi hørte om te klokken 3 og faste frokostpauser. Så kom vores egne mikroændringer. Vi talte om at gå langsomt i stedet for at løbe til toget. Vi nævnte den første opmærksomme slurk kaffe. Vi forklarede, hvorfor at fjerne noget nogle gange er bedre end at tilføje. Vi gav eksempler som færre to-do-punkter eller en seriealarm. Til sidst kiggede vi på aftenen. Vi præsenterede lamper, bøger, te og små stræk. Vi mindede om varme farver og stille musik. Vi viste, at mobilen må blive udenfor. Samlet er vores budskab: vælg enkle skridt, gentag dem blidt. Søg glæde, ikke kun disciplin. Tilpas rutiner, når hjertet beder om det. Små mønstre giver støtte, store planer gør det ofte ikke. Alle kan starte i dag uden besvær. Et glas vand, et dybt åndedrag, et sidste digt. Så bygger små ritualer et roligt skelet til hver dag. Glem aldrig, at det lille kan være stærkt. Begynd, og vejen viser sig. Vi forbliver nysgerrige og lytter videre til små signaler. Tak, Sofie. Det opsummerer vores rejse i dag på smuk vis. Jeg mærker, hvor rolig jeg er nu. De her emner virker, fordi de er små og samtidig sande. Jeg håber, vores lyttere mærker det samme. I kan begynde med det samme, måske allerede i aften i sengen. Læg mobilen væk og tag 3 dybe åndedrag, eller åbn vinduet i morgen, før du taler. Jeg synes, sådanne gestus er ægte gaver til os selv. Derfor elsker jeg disse samtaler med dig, Sofie. Jeg lærer hver gang en ny blid idé. Og jeg føler mig forbundet med alle, der lytter. Tak Mikkel, også jeg føler varme efter denne episode. Det er imponerende, hvordan ord kan give ro. Før troede jeg, at læring skulle være hård. Nu ved jeg, læring kan flyde blidt. Vores lille fællesskab viser det hver uge. Jeg vil lytte til alle og samle deres historier. De giver os nye spørgsmål og ærlige svar. Så vokser emnet videre, selvom det lyder enkelt. Måske prøver jeg i morgen din gule t-shirt til opvågnen. Bare som tegn på, at en farve kan bringe glæde. Så skriver jeg til dig, om det virker. Også I, kære lyttere, må gerne fortælle. Jeres ord er motivation til vores kommende samtaler. Før vi slutter helt, endnu et varmt tak til jer alle. I gør den her podcast levende bare ved at lytte. Vi håber, I også er med næste gang. Tag igen jeres åbne hjerter og nysgerrighed med. Indtil da ønsker vi rolige morgener, klare middage og blide aftener. Måske finder I endda et nyt yndlingsøjeblik i hverdagen. Jeg siger farvel nu. Bliv sunde og venlige mod jer selv. På genhør. Jeg åbner straks mit vindue og lytter til vennen. Måske tænker I på vores samtale, mens I gør det. Det forbinder os, selvom vi ikke ses.